4. Fisen. Så står jeg med den her meget, meget store kniv. Og så prøver jeg så at skære mig i armen. Fordi jeg simpelthen har tænkt at tage mig selv af dage. Men jeg kan ikke rigtig ramme, fordi den er rigtig sløv. I har fucking ikke skåret den her pizza ud! Beklager, jeg leverer bare. Du leverer bare, men det er mig, der står her med en helt fucking pizza, som jeg ikke kan bruge til noget, okay? God dag. Det er 1 år siden, jeg startede til psykolog, og det er 8 år siden, at jeg stod på badeværelset alene, prøvede at begå selvmord og kom til at ramme min lille søster i armen. Skal du have en mere, eller hvad? Kan jeg låne en kniv? Til kagen. Fire. Fisen, stop så. Det er ikke sjovt. Så hold nu op! Stop så. Hold nu op med det der. Fisen, jeg skal bruge den her. Man kan ikke blive gift med sig selv. Du ved ikke, hvad du laver. Du ved ikke, hvad du laver. Jo, jeg gør. Jeg passer på dig. Du er min søster. Jeg er din værge. Vi er ikke helt med. Nej, men det er også lidt svært, når man har så ondt. Altså det, han spørger om, det er, om du gerne vil være med i en forelæsning i morgen. Hører du slet ikke efter mig? Det der, du sagde med, at jeg godt må få nogen, der elsker mig. Så ved du godt, at du også må, ikke? Og at jeg også elsker dig. Hvordan har du det? Ja, altså, jeg har det fint nok, egentlig. Ja. Er vi stadigvæk søstre? Døden er skille.